Her til morgen sætter vi i gang i et temmelig usædvanligt rekordforsøg her i vores studie. Godmorgen og velkommen til dig, Brian Aakjær. Du skal senere på morgen, cirka 8:45, stige op på den her cykel, og du står ikke af den igen før torsdag aften, når der er gået 82 timer. Hvis det lykkes dig at gennemføre, så har du rekorden. Så er der ikke nogen, der har kørt så længe non-stop på en cykel, som du har. Hvorfor gør du det her? Det er der mange, der har spurgt om. Ja. Det er meget svært at svare på. En af grunden er, at jeg vil ikke sidde om 10 år og føle, at det skulle du have prøvet for 10 år siden. Altså, det skal have chance nu, fordi jeg tror, jeg kan. Også fordi jeg har kørt 50 timer. Så prøv at se, hvor meget kan man egentlig... Så napper vi da 32 mere oveni. hvor meget kan man presse kroppen, inden den ligesom sidste stop måske. Ja. Så det er Guinness. Du vil gerne Guinness. Guinness verdensrekord, ja. Og det lykkes dig, hvis du bliver siddende på cyklen og cykler. Hvis jeg klarer det til torsdag aften, ja. Og derudover så cykler du faktisk også for en god sag. Ja, jeg cykler for at samle ind til kræftbekæmpelse, fordi der er mange, der bliver ramt af kræft. Jeg har også haft kræft i den nærmeste familie. Og kræft er noget, som skræmmer, tror jeg, mange, fordi den kan ramme på mange forskellige måder. Og ikke kun som sygdom, men også på det ydre. I form af brystkræft, eller man får kemo og taber håret. Så det er en frygtelig sygdom, som jeg håber, vi kan samle nogle penge ind til. Og der fidusen er jo så, at man gerne må donere, mens du sidder her og cykler, og vi andre bare går rundt og lever almindeligt liv. Ligger i vores seng og sover om natten, der sidder lige du her præcis, og cykler. Der sidder jeg her. Nu sagde du det selv, du har prøvet at cykle 50 timer non-stop. Ja. Hvordan var det? Det var hårdt, det er lang tid. Problemet er, når man tænker tilbage, så husker man kun det gode, så man husker ikke, hvor hårdt det var. Men jeg kan huske, det var lang tid, man havde ondt i... Altså, efterhånden som man bliver mere og mere søvnig og mangler mere og mere søvn, så får man, det forstærker de smerter, man har. Ja. Og det er primært i hænder og arme at holde på styret, og så selvfølgelig i ballerne at sidde på sadlen. Hvilke regler er du underlagt herfra og så til torsdag aften, hvor du står af igen? Når jeg starter cyklen, så skal jeg køre 8 timer. Når jeg er gået 8 timer, så har jeg et kvarters pause, som jeg skal holde. Jeg har ikke mulighed for at cykle videre. Det vil jeg så heller ikke efter 8 timer. Så på cyklen igen 8 timer, kvarters pause, og sådan skal jeg blive ved. Ja. Og så skal der være nogen her hele tiden, som holder øje med dig, så du ikke bare sidder og ryger cigaretter og sover derovre i sofaen, ikke? Ja, der er altid 2 vidner på, som både skal fungere som vidner og også hjælpe mig med det, jeg skal bruge og drikke. Jeg må ikke stå af. Så skal der være en læge og en sygeplejerske, og så har jeg en terapeut, som kommer og holder øje med, at jeg er i live og har det godt. Hvad gør terapeuten? Det er massage og måske knækker min nakke lidt. For samtidig med alt det her foregår jo, mens du sidder på cyklen? Ja. Hvad frygter du mest? Altså, hvad er det, du tænker, at det kan få dig til at stå af? Først og fremmest er det jo søvn, at man måske lige pludselig bare... Hvis kroppen siger, nu skal du sove, så kan jeg rent ikke forhindre den i at sove, når jeg nu kommer så langt ud. Så det er nok, at jeg bare simpelthen falder i søvn på cyklen. Du har ikke prøvet at være vågen i 82 timer før? Nej, ikke med de her regler. Det er det, der er værst. Jeg kan ikke bare lige nu trænger jeg lige til et kvarter. Jeg er nødt til at holde mig inden for grænserne. Ja, og hvis du skal på toilettet undervejs, så det ikke lige falder i det kvarter hver 8. time, hvad så? Ja, det er på cyklen. Jeg kommer i hvert fald til at skal tisse en gang hver time, så det skal foregå med til at cykle. I en flaske. I en flaske. Ja. Så det er ret vigtigt, at du kender de der folk, der sidder herinde ret godt, ikke? Det er ret vigtigt, ja. Der vil ikke være noget skjult eller hemmeligt for dem, når de her 82 timer er gået. Prøv at fortælle lidt om, du har noget, hvis vi starter med cyklen, det er altså dit hjem de næste forhåbentlig 82 timer. Det er en bodybike, som er en cykel, der står i de fleste spændingssale, hvis man dyrker indendørs cykling. Hvorfor er det sådan en, du skal sidde på? Den er god at sidde på, fordi jeg kan indstille styret op og ned i forskellige højder, og også sadlen, så jeg har mulighed for at ændre min stilling en lille smule undervejs. Okay. Så det er jo meget ensformigt, så jeg får ondt de samme steder, men jeg kan justere en lille smule. Så om natten kan jeg sætte den højere op, så jeg får lidt sofa-agtig cykel og sidde og hygge mig lidt ved. Så du er så doven. Det er en fordel. Ja. Og så har du nogle uger spændt på der, som jeg spurgte, om de skulle sidde der, eller om de skulle på din arm. Men de skal sidde der, de måler min kadence. Det skal jeg sende ind til Guinness, så de ved, hvor stærkt jeg har kørt. Men der er ikke noget krav om, du skal køre... Jeg skal køre 20 km i timen. Du skal køre 20 km i timen hele tiden, minimum. Ja. Og så måler de min til puls, så jeg kan selv se, hvor hårdt jeg sidder og arbejder. Ja. Og der har jeg 3 i alt, for der er en, der skal køre alle 82 timer, der skal en, der skal køre hver 8. time, og så er der en, der skal køre som reserve. Okay. Og så har du et blodtryksmålings... blodsukker. Blodsukkermåling. Jeg skal holde øje med, at jeg får nok at spise, så det er ikke så svært den første dag. Men når nu jeg begynder at mangle lidt søvn, så får man lidt falske signaler fra kroppen af, så er det vigtigt, at... Og der stikker du dig, så der kommer lidt blod ud, og så måler du på den der? Og så måler jeg, hvor... Det er simpelthen, hvis du bliver så omtoget, eller så træt, at du ikke helt kan styre, om du er sulten eller tørstig, eller... kan lægerne og sygeplejersken tjekke, om jeg får nok. Ja. Og så skal vi snakke om, hvad skal du så spise, stakkels dreng? Ja, for så skal jeg spise meget normalt. Men udover det, så har jeg 2 ting. Jeg har noget koncentreret energi her, som er færdigblandet, plus en masse energibar.
som hælder omkring 250 kalorier i sådan en bar. Så der er virkelig Så der er noget power i, når man får sådan en. Og så siger du, så skal du spise normalt. Altså, hvad vil det sige? Hvis jeg skal spise morgenmad og middagsmad og få noget bøf og noget ris til aftensmad, så forsøge at smide noget i kroppen, som den er vant til at få. Okay. Så jeg kan ikke spise bare energibar i 82 timer. Men det bliver jo ikke med kniv og gaffel her på styret, vel? Nej, det er en gaffel måske, men det er ikke så meget kniv. Okay. Godt. Brian, du har jo faktisk sat, du er jo indehaver af en rekord allerede. Ja. Prøv lige at fortælle kort, hvad den Jeg har Guinness-rekorden i at køre længst tid på 24 timer. Nej, ikke længst tid, længst distance. Ja. 1377 km. På 24 timer? På 24 timer. Og det var non-stop også? Det var non-stop også, ja. Men der bestemmer man selv, hvornår man har pause. Okay. Så det er i virkeligheden lidt det der intervalpause der, som måske bekymrer dig mest? Det er det, der er værst, fordi at jeg kan ikke, altså det kunne godt være, at man lige kunne redde den ved at stå af i 10 minutter på et tidspunkt og sige, fint, hvis du lige får en pause nu, så klarer du den igen. Men så snart jeg stopper med at træde i den 8 timers periode, så ryger rekorden. Så ryger rekordforsøget. Ja. Så det er det, jeg frygter mest også, det er den der tidspause grænse der. Brian, ved du hvad, vi sætter dig i gang klokken cirka 8:15, så indtil da, så kan du lige gøre de sidste forberedelser og gøre dig klar til de næste 82 timer, hvor du skal sidde på den der rigtig god fornøjelse. Vi ses lidt senere. Tak.